Vi er landet et par minutter før tid. Klokken er snart 11 lokal græstid. Vi skal bede jer blive sendt på jeres plads med sikkerhedsbæltet fastspændt samt holde midtergangen og nødgangen fri for al bagage indtil skiltet med sikkerhedsbæltet er slukket. Og før I forlader flyet, så kontroller gerne jeres stollomme for personlige ejendele. Og vær forsigtig, når I åbner bagagerummet over jeres plads. Og når vi kommer ind på vores standplads og skiltet med sikkerhedsbæltet bliver slukket, så skal vi bede alle åbne jeres sikkerhedsbælte, men bliv siddende på jeres plads. Vi skal ud og køre med 3 vogne.